Der er kraftigt, mand. Den er ikke så stor, den er der. Hvis de var her jo. Ej, så var de kommet nu, hvis der er været stigen. Ja. Så. Kom så. Altså. Ej, ja. Det er herinde på det lave vand i vegetationen, at havørnen svømmer rundt i det tidlige forår. Hvis vandet kan nå bunden, når den stikker hovedet ned med den lange hals, ser en fisk i overfladen, en fisk, der springer, en fisk, der vender. Altså sådan en helt stille, blank overflade. Den er rigtig svær at gå til. Og igen ser vi, de reagerer på selv et forsigtigt flugekast i nærheden af stimen. For mig symboliserer hornfisken bare en starten på en ny havørredperiode, som er sommerfiskeriet, hvor hornfisken indgår som en del af en spændende og sjov fangst. Havørren opholder sig på det dybe vand midt på dagen. Det er det kølige vand, men de kommer jævnligt op på det lave, fordi det er her føden findes. Om sommeren er det en god idé at vælge plads ud fra vandtemperaturen. Her er vi på Vestfyn, og vi kan se, at overfladetemperaturen er mellem 16 og 18 grader. Ja, der er en havørred. Helt ind på sandet. Det var sjovt, jeg prøvede lige at trække mig tilbage fra kanten. Ja, det er godt nok nogle fine fisk. Åh, den fiskefinder. Ej! Den er god, den der. Den er god, den der.